Ja, her er det en valg, du snakker om. Ja, det er Labeus cylindricus, vi ser her. Det er faktisk lidt en spøjsfisk. De første mange gange, jeg var nede i Malawisøen og ligger dyk, hvor jeg så den. Den kan blive stor, altså helt op til 30-40 cm. Der havde jeg ingen interesse i fisken. Jeg tænkte, det er ikke en fisk, der hører hjemme i et akvarie. Men så som årene er gået, så er jeg begyndt at kigge lidt mere på andre fisk, lige ciklider. Og så tog tiltager, og så fangede et par stykker. De førte mega svære at fange. Og så har jeg så den her med hjem, den vi ser her. Og den er så nu gået det her akvarie her i et par år. Og så fandt jeg ud af, at egentlig så er det jo faktisk en okay fisk, og den vokser ikke i fangenskab så meget, så den bliver ikke de der 40 cm, som man ser ned i søen. Så nu har jeg taget med hjem, og så på et tidspunkt havde jeg 30 med hjem, og dem solgte vi til Vidt og Brit til folk. Så fandt vi ud af, vores erfaring er, den egner sig kun til at gå med en bunær. Den er meget hissig, men bunæren er også hissig, så der klarer den sig rigtig godt med en bunær, men Aulonokar og Lestonops sandsy, det duer slet ikke. Dem æder den suger slimlag af dem. Så i en bunærakvarie går den fint, men ikke sandsild eller sådan noget, næsten holde sig bare. Og så indbyrdes, så er en i et akvarie. Du kan ikke styre flere, så kræver det i hvert fald et kæmpe akvarie. Den er så hissig overfor sin egen artsfæller, at de slagter hinanden. Så en i et akvarie, så går det fint. Og den er god til at tage alger. Den har en fin suger på går og rapser. Hvad er den største ciklidefisk, der er i Nødsøen? Eller fisk, der er i Ja, altså det er jo klart, at Ceranochromis robustus er nok den mest heavy, eller volumenmæssigt. Den bliver omkring 50-60 cm. Om det er en tung fætter på nogle kilo, 3-4 kilos fisk, men som ciklide, men som selve, hvis vi snakker om et individ eller et fisk i søen, så findes der noget, der hedder en claris, en stor katfiskmad, som bliver 3 meter, gigas, claris gigas, som jeg har set nede på 30-40 meters dybder. De 3 meter lange, sammen med en stor ål, der også findes, det ligner en moræne. En kæmpe gul ål, Nebulosis hedder den, er også et fantastisk dyr, men det er jo ikke ciklider. Og der er nogle store Momirus elefantfisk dernede, som bliver 1,5 meter. Så der er masser af store fisk i søen. Men som ciklide, der er det helt klart Ceranochromis robustus. Men lige bagved dem, der kommer Rhamphochromicerne, som bliver også de der 40, 50, 60 cm, men de er så tyndere, ligesom lidt mere end makrel. Men Ceranochromis, det er den mest fyldige, kan man sige. Men en god spisefisk. Der har været de fisk, din favorit. Ja, altså favorit, det er jo klart, når det er en fisk, som Steve Grant har valgt at opkalde efter mig. Det er en fisk fra, det er 2005, som vi fandt over ved Chofu. Alle troede, det var en Elektra, selv at Konings. Og vi ser handen her. Og hun er hernede, den grå, den der, det er hunden. Det, der lige adskiller dem fra Elektraen, man kender, det er, at dem heroppe, de har ingen søm op i ryggen. Og det var det første, jeg bemærkede, efter jeg fik fanget nogle af dem. Så skrev vi en mail til at Konings over i USA, El Paso, og sendte nogle billeder til ham. Han sagde bare, jamen det er bare en Elektra Black Mask. Så sagde jeg til ham, det er det ikke, fordi jeg havde også Elektra Black Mask ved min side, og de havde så sådan et søm i ryggen. Dem af de har ingen søm, så ved nærmere undersøgelse af fundet ud af nu, det er en Phenicillus-type. Så den her fisk i dag, den hedder Placidochromis phenicillus gislei. Så det er jo så, at Konings og Steve Grant, der så har dedikeret fisken med gislei til sidst, altså mit navn. Så det er jo klart, at det er min favoritfisk, når den har mit navn. Jeg har hørt, der helt tiden bliver fundet nye arter nede i søen. Ja, altså man kan sige, det er jo det, der driver. Det er hele drive i at blive ved med at tage ned til søen. Og tit nogen spørger mig, hvorfor gider du løbe at tage ned til Malawisøen? Fordi har du ikke set alt, Carsten? Jeg siger, nej, det har jeg ikke, fordi for hver gang, at jeg er nede i Malawisøen, så finder vi nye fisk hele tiden. Nye varianter eller helt nye arter. Som jeg lige har nævnt tidligere, så fandt jeg jo en Aulonokar sidste år på 60 meter, en helt ny art. Og det er jo meget sket, at for hver gang jeg er afsted, så stiger min, opdagelsen af arter. Så nu er vi oppe på at finde mellem 5 og 10 nye varianter eller arter hver eneste tur, jeg er på. Okay. Så hver gang jeg er afsted, så finder jeg mellem 5 og 10 nye fisk. Så det vælter simpelthen lige herovre til venstre, vi kan gå og kigge herovre. Den fandt vi her sidste gang. Det er en, vi ved ikke engang, om det er en Placidochromis eller om det er en Leitonops. Den lille fyr, der går her. Og hvis man kigger rigtig tæt på den, så har den er helt speciel, den her lige. Og så kan jeg blive ved med at finde fisk. Nyheder. Hele det akvarie her, der er en mix. Her er også en ny art her. Den der. Så i det akvarie her, der går der en 4-5 helt nye varianter af fisk, der ingen der kender, ikke engang af Konings. Og på den måde kan jeg blive ved med ude på sandbunden og finde ny sandsild hele tiden. Men grunden til det er det, fordi der er meget altså de krydser eller hvad? Nej, det er jo sjovt, det er jo mange, der spørger om. Men du har jo Malawisøen, den har 2.200 km kyst. Ja. Og heller ikke at Konings, selvom han har været der rigtig mange gange, har været alle steder. Så hver gang jeg finder en ny habitat, altså et nyt område, eller et nyt sted, der ikke har været dykket på,
så er der nye fisk. Og det er derfor, vi bliver med at finde nye fisk. Der er mange, der tror, at fisken de krydser, og så bliver der en ny art. Den måde, der kan opstå nye arter på, Malawisøens fisk, de kan jo opstå inden for 100 år, men det er jo ikke i vores tid, hvor vi lever. Men inden for 100 år, så kan der udvikle sig nye arter. Men det er på grund af vandstanden. Når vandstanden stiger eller falder, så kommer der nye arter fisk. Og det er fordi, så bliver de presset ud i nogle nye habitats, hvor de skal lære at lave en ny fødesøgning. Selvfølgelig kan der også nogle enkelte tilfælde ske, at nogle fisk, de krydser, men det er bare hybrider, og de har ikke en chance normalt, hvis man ser, jeg har samtidig set linjer, som du selv er inde, hvor du gerne vil have, linje, og polystigma, de krydser ofte ned i søen. Men det bliver sådan et sjovt individ, man kan se, der er en halv linje, en halv polystigma, men der er ikke andre fisk, der vil vide ved den. Så det er bare, den bliver sådan en enspor, der bare svømmer rundt alene, og der er ikke andre, der vil parre sig med den. Så det skal være utrolig heldigt, at hvis der er et kryds, at så senere ind kommer en anden kryds i samme, og så de to, de finder sammen. Altså det er jo nærmest umuligt. Og så kan de skabe en ny art. Det er ikke sådan, der kommer nye arter. Der er lige et spørgsmål her. Man kan se den fisk her. Den har sådan meget en bue der. Hvad betyder det? Ja, typisk så er det sådan med os vildfange fisk mange gange, når de går ned på fangstationen nede ved Steve Grant. Så hvis de går på det, vi kalder stok, altså på lager, nede ved ham længere tid, så har de ikke samme muligheder nede i Afrika, som vi har med tetra og andre lækkerier, foder og mad med proteiner. De har noget billigt King British tørfoder. Så for dem nede på fangstationen, så drejer det så mange gange at holde liv i fiskene. Men ofte ser vi også, når de kommer hjem, de her fisk, at nogle af fiskene har svært ved at tilvænne sig i fangenskab. Så er det heller ikke altid, at de lige er modtagelige for maden. Så er der et arbejde med dem. Og det andet, det er jo også... Hvad er det bedste, man kan gøre så for en fisk? Jamen det er jo mange gange at sørge for at have et artsapparat. Så isolere fisken med arter, som den kan komme til fad og spise. For tit og ofte, især det der, jeg har mange problemer med, nogen de siger, ja, men der er nogen, der siger, at det er en buna, og de godt må gå med sandsild. Men hvis du tager en letrum op sandsild, og så sætter sammen med en buna, så sker det jo det, at buna den overtager sig ned, og alt maden, der kommer ned, så får letrum sådan ikke noget af lavlumkaren, så bliver de magre, stiller sig over det ene hjørne. Så det drejer sig helt sikkert om at have den rigtige habitat, hvor man putter de rigtige fisk ind sammen. Så får man det bedste resultat.